Mathias, med 9 sekunder tilbage af anden periode, der scorer Thomas Petruska og sætter dermed punktum for endnu en sejr i sæsonens kvartfinale serie mod Herlev. 3-0 i kampe til Herning, lyder cifrene. Og kampen var vel egentlig stort set lige så jævnbyrdig, som resultatet antyder? Ja, det synes jeg. Herlev, de kom rigtig godt fra start i dag og fik presset godt på mål, og de spiller meget fysisk i dag, og det kom vi ikke lige sådan rigtig igennem første periode, og vi kan ikke rigtig komme ordentligt ind på mål og sådan lidt. Men så anden periode, der bliver det lidt bedre, og Thomas han kørte den godt op på kanten til sidst, og får den lagt rigtig godt ind mellem benene på Martin Jørgensen. Der. Så det synes jeg, at det virkelig. Det var det eneste mål, der blev scoret i kampen. Hvordan ser du kampen overordnet? Jeg synes, den var sådan lidt chancefattig på en måde, kan man sige. Der var ikke rigtig nogen af holdene, der sådan rigtig kom tæt på. Så de chancer, vi får, dem scorer vi ikke på, og de chancer, de får, dem scorer de så ikke på. Nu mangler der jo måske kun én kamp, der skal spilles i Herlev på fredag. Inden da er der nogle områder, hvor I skal måske lige gribe i handsken og sætte lidt ind? Ja, det synes jeg helt klart. Vores defensive spil skal blive lidt bedre. Jeg synes ikke, at vi er så gode nogle gange til at få pucken ud, ligesom vi var til sidst i tredje periode, der synes vi får pucken ud. Det synes jeg, vi skal bygge videre på, og så synes jeg, vi skal være lidt mere fysisk også. Og så matche Herlevs fysisk spil. Nu vi snakker fysisk, kampen den blev jo temmelig fysisk med et større topmøde nede i Herningenden. Til sidst, i de sidste sekunder og lidt efter, kan man sige. Er det at forvente? Ja, som du selv sagde, så er det jo slutspil, og der bliver gået lidt mere til den, og folk vil vinde endnu mere nu, og så selvfølgelig bliver aggressionerne vildere, og så selvfølgelig kommer med fysik. Lad os slutte det her interview af med lidt bobler og hjerter. Som et endeligt punktum, der frier Rehus faktisk til sin kæreste Silvia på isen efter kampen. Ved du, hvad hun svarede? Jeg tror, hun svarede ja. Han så rimelig glad ud, da han kom ud af ungdomsrummet.